Jeg flyver til København. Jeg flyver også til København. Jeg flyver med hver 5 års forskel. Så gør de klar. Cirka 12:40. Det er altså tid for ellers så 13 for den tid. Er jeg tilbage, så skal vi nok blive opdateret om, hvad det er til at foregå og skete spændende ting. Thank you.
Deve caricare.
øjeblikket, som udløber lige på 35.000 hestekræfter. Så kom vi i luften og op i cirka 300 meters højde, der havde vi et lille venstre drej og fortsat med elementer direkte op på det europæiske fastland. Vi har nu været i luften i en lille times tid, og jeg der sidder ved vinduet og kigger ud, så kan I se, der er måske ikke så meget at se på lige nu. Det er nemlig fordi, vi er ude over landet havde på vej op mod den sydvestlige del af Spanien. Cirka 350 km på vores højre side, der har vi den nordvestlige del af Afrika, nemlig Marokko. Og vi har faktisk Marrakesh på vores højre side. Men der ligger nogle et lille skylag derude, så vi kan desværre ikke se så meget til eftermiddag. Men som sagt, her fra op mod den sydvestlige del af Spanien, vi går i land omkring lige øst for Faro i Portugal, og lige sydvest for Sevilla, så vi kommer til at ligge lige på grænsen mellem Spanien og Portugal. Hvis der er godt vejr deroppe, og vi kan se ned, så jeg sidder i venstre side af fjorden, vil jeg kunne se Faro. Jeg skal selvfølgelig nok se til, hvis det er tilfældet. Og jeg, der sidder i højre side af fjorden, vil jeg kunne se Gibraltar, Sevilla og Costa del Sol op mod Malaga. Fra den sydvestlige del af Spanien fortsætter vi op til den centrale del op omkring hovedstaden Madrid. Videre op til den nordlige del af Spanien op omkring Bilbao-området. Derfra der smutter vi en lille tur ud over Biscayabugten cirka 10 minutters tid, inden vi kommer op til den sydvestlige del af Frankrig op omkring Bordeaux. Derfra der fortsætter vi op til den nordvestlige del af Frankrig op omkring byernes by Paris. Og omkring Paris og i den nordlige del af Frankrig, der laver vi den lille højredrejse til at kursen lidt mere nordvest over, op over Belgien. En smule tur op over Holland, inden vi kommer op til Morsøen, og ja, så er vi tæt på at være hjemme, nemlig hvor vi er i dansk luftrum, og omkring den sydlige del af Danmark, der starter vi også nedstigningen til Aalborg. Vores rute i dag, der strækker sig 3.965 km, og vi har beregnet flyvetid 4 timer og 55 minutter. Båden bærer svar til godt 11,5 km højde. Og lige nu med en god vind på vores venstre side, som blæser små 80 km i time. Jeg begiver os lige nu i en hastighed på ca. 750 km i time. Og når man sidder oppe som flyver her, nogle af jer måske ved at få lidt at spise, og velkommen til jer, der gør det. Andre er måske ved at læse en bog eller snakke med vedkommende siden af, jamen, så kan det være svært at fornemme, hvor hurtigt det egentlig går. Jeg kan fortælle lidt med den hastighed, vi har lige nu. Jamen, der vil være, hvis lige på den anden side er 13 km i minuttet, eller det, der svarer til godt 3 fodboldbaner i sekundet. 8 dansk tid, så på et eller andet tidspunkt skal I huske at stille jeres ure i en time frem. Ellers håber jeg bare, at I vil sætte jer rigtig godt til rette og lydturen med os, og endnu en gang velkommen. Derfor
Damer og herrer, velkommen til Aalborg. I skal blive siddende med sikkerhedsbæltet fastspændt og holde midtergangen som nødudgang fri for al håndbagage indtil flyet er parkeret og symbolet for sikkerhedsbæltet er slået. Det er nu tilladt at benytte deres mobile enheder i normal tilstand. Alt andet elektronisk udstyr skal forestandes. Husk at medbringe alle personlige ejendele, også da de eventuelt har lagt pistolelommerne foran dem. Vær forsigtig, når de åbner skabet over, tingene kan have skubbet sig. Rygeforbuddet er stadig gældende, til de befinder sig i et markeret område. De af vores gæster, som fik udleveret et ekstra bælte, eller i virkeligheden bedst bedes placere disse synligt på siden. Tilbage er blot på kaptajn Holm og besætningen, og sige tak for denne gang. Det har været en fornøjelse at have dem ombord. TUI og Jetime ønsker